Vi er nu i februar 2026. Jeg håber, folk er kommet godt ind i det nye år. Det er lidt sent at lægge en nytårstale ud, men jeg håber, folk vil lytte med alligevel. Her kommer en beretning om, hvad der er sket for mig i 2025 og i noget af januar 2026. 2025 har været et travlt år for mig. Det var nemlig året, hvor jeg startede på efterskole, hvilket har været det største, der er sket for mig. Januar måned startede som altid godt ud, men med følelsen af, at nu er julen slut. I februar måned skulle jeg i praktik på efterskolen Helle, som jeg skulle gå på. Men fordi jeg blev syg, kunne jeg desværre ikke komme afsted. Så i stedet for vinterferien, blev det til påskeferien. Jeg kom i praktik. Jeg blev heldigvis rask i løbet af vinterferien, og derfra forløb vinterferien stille og roligt med en tur på Classic Car House i Virum. I marts kom det frem, at de ikoniske røde postkasser snart ville være fortid i gadebilledet, fordi PostNord meddelte, at de ville stoppe brevomdelingen og derfor nedtage alle røde postkasser inden årets udgang. Siden marts og frem til december har jeg så haft en stor interesse i at fotografere og filme de røde postkasser, inden de forsvandt. Det lykkedes mig at få billeder af i alt 37 forskellige postkasser rundt omkring i landet og 6 videoer af postkasser i København. I påskeferien skulle jeg som sagt i praktik på efterskolen Helle fra mandag den 14. april til onsdag den 16. april. Jeg var meget spændt, men praktikken gik heldigvis fint. Jeg fik prøvet, hvordan det er at gå på efterskole, og jeg fik prøvet linjefag mandag og tirsdag. Mandag var jeg i kunst og foto, og tirsdag var jeg i digital design. Så skulle jeg bare tænke over, om efterskole var noget for mig. Efter at jeg havde tænkt grundigt over, om efterskole var noget for mig, kom jeg frem til, at det nok ville være det rigtige i forhold til at udvikle mig videre, især med det sociale og det selvstændige, og så få en afgangseksamen i dansk og matematik. Da jeg i juni 2025 ikke kunne få en afgangseksamen i gruppeordningen, fordi jeg er 17 år og derfor var for gammel til at fortsætte. Fredag den 27. juni stoppede jeg så i gruppeordningen på Hummeltoftskolen, hvor jeg sammen med min klasse havde været siden august 2022. Før det gik vi på Sognfriskolen. Det var vemodigt ikke længere at skulle gå i gruppeordningen sammen med min klasse. Jeg havde kendt siden 1. klasse, de voksne og det sted jeg kendte, og følte mig tryg. For så at vide, at mine klassekammerater efter sommerferien skulle fortsætte i gruppeordningen, imens jeg skulle starte et helt nyt sted, hvor jeg ingen kendte. I juni måned stoppede jeg også mit arbejde som avis- og reklameomdeler. Et arbejde, jeg havde haft siden februar 2023, altså i 2,5 år. Jeg stoppede også med at hjælpe med havearbejde på Adebjerggård Hestepension, hvor jeg har været hver tirsdag siden 2017, og derfor havde været der i 9 år. Vores hest Blume står dog stadig derude, så jeg kommer stadig derud en gang imellem. Siden maj 2025 og frem til januar 2026 har jeg arbejdet på at skrive en artikel samt tage billeder om forfald, fornyelse og fællesskab på Sognfri Torv i Virum.
i Virum, hvor jeg bor. Artiklen kom ud i Lyngby-Taarbæk Avis, det der tidligere hed Virum Sognfri Avis, mandag den 5. januar. Det var stort for mig at have skrevet en artikel samt taget billeder til lokalavisen. I sommerferien var jeg i Hamburg og i Grækenland og ellers i sommerhus i både Rørvig og Tversted. Den 5. august fyldte jeg 17 år, så i år blev jeg 18 år og dermed myndig. Tiden går godt nok hurtigt, alt for hurtigt. Jeg kan mærke, at jeg snart er ved at blive voksen. Det var en god sommerferie, der gik meget hurtigt. Den 10. august var dagen, hvor jeg startede på efterskole. Det var en dag, jeg aldrig ville glemme. Jeg var selvfølgelig meget spændt og nervøs på at skulle starte på efterskole, som de andre, der skulle starte, helt sikkert også var. Min første uge gik heldigvis rigtig godt på Natur Adventure, som var det linjefag, jeg skulle have det næste halve år. Og som jeg havde valgt, da jeg rigtig godt kan lide at være ude i naturen. På efterskolen startede jeg også på dansk og matematik afgangsfag, som jeg skal have helt frem til eksamenerne til sommer. De første uger på efterskolen var hårde i starten, hvor jeg virkelig skulle vende mig til en stor forandring, der var sket for mig. Men også nogle uger, hvor jeg virkelig fik overtrådt nogle grænser og klaret nogle udfordringer, som jeg slet ikke havde troet, jeg ville klare den dag, jeg startede på efterskole. Tiden er gået utrolig hurtigt, og nu er der allerede gået over et halvt år siden jeg startede. På det halve år er der virkelig sket meget, og jeg har allerede udviklet mig rigtig meget. Jeg er blevet mere social, fået flere venskaber, kommet med i et fællesskab og blevet mere selvstændig, end jeg var før jeg startede på efterskole. Og så har jeg fået nogle rigtig gode oplevelser. De største og bedste oplevelser har indtil videre været at være i Randers Klatrepark og klatre. Jeg har stået på softboard ved Bønderup Havn, lejrtur til Anholt, special skills, været ude på Grenaa Havn til et kunstprojekt om tang, lanternefest og Halloweenfest på efterskolen, og så mange flere mindre oplevelser. Nu er der som sagt allerede gået over et halvt år, og nu er vi allerede i februar måned, hvilket også betyder, at jeg er startet på ny linje, som er kunst og foto. Det har jeg valgt, da jeg også interesserer mig meget for fotografering og kunst. På Natur Adventure lavede vi meget. Vi har blandt andet været i Randers Klatrepark, på softboard ved Bønderup Havn, ude at fiske ved Bønderup Havn, lave mad over bål, hugget brænde, lavet min egen kniv, og så har vi arbejdet med kort og kompas. Så Natur Adventure har været en rigtig spændende og god linje, og jeg har lært meget om at være ude i naturen. Men nu er jeg som sagt startet på kunst og foto. Og det er allerede en god linje, hvor jeg også føler, at jeg kan lære meget om fotografering og kunst. På grund af min store interesse for de røde postkasser, ville jeg gerne have haft fat i en, da 1000 af de røde postkasser blev sat til salg via Salling Group mandag den 15. december 2025. Det lykkedes desværre ikke, men efter at jeg havde været i BT og på Anders Hemmingsens Instagram-side og Facebook-side omkring mit ønske og interesse for en rød postkasse,
blev jeg kontaktet af Kolind skole, der gerne ville forære mig deres røde postkasse, der tidligere hængt på gaden, og som Kolind skole fik af Post Danmark for mange år siden. Den er hængt hos dem indtil den 16. januar, hvor jeg kom og hentede den. Efter jeg havde været at hente den, skulle der selvfølgelig komme en opdatering på Anders Hemmingsen, om at jeg havde fået den røde postkasse af Kolind skole. Siden opslaget på Anders Hemmingsen var kommet ud, har jeg også været med i 2 artikler i din avis, Jyllandspostens lokalaviser. Den ene artikel handlede om et ønske om en rød postkasse, og at Kolind skole så havde været så flinke at forære mig deres røde postkasse. Og min store interesse for de røde postkasser. Mens den anden artikel var en mere dybdegående artikel om min interesse for fotografering, brandbiler, røde postkasser og hvordan det hele startede. Her i 2026 håber jeg at bestå dansk og matematik afgangseksamen. Men hvis jeg ikke gør, skal det hele nok gå alligevel. Og så ser jeg frem til at begynde på STU på efterskolen, Helle, da de også er i STU. Det var alt for min nytårstale. Jeg håber, at alle får et godt år 2026.